Jeg sidder her med Jan Stik, som er chefanklager for myndighederne på Fyn. Og det første spørgsmål, hvordan gør man, hvis man vil uddanne sig til anklager, dommer eller med mere? Ja, hvis man skal arbejde i det, vi kalder retsvæsenet eller retssystemet, enten som dommer, forsvarsadvokat eller anklager, så skal man først og fremmest være jurist. Det vil sige, at man skal gå på universitetet og læse jura. Og det tager en 5-6 år. Og for at komme på universitetet og læse jura, skal man i reglen have en god studentereksamen. Altså man skal være trænet i skolearbejde, det at læse og arbejde selv, og man skal kunne lide det. Hvis man har en god studentereksamen, så kan man komme ind på jurastudiet i København eller Aarhus. Og jeg kan ikke huske, om der er flere steder. Jeg tror også, der er i Odense nu. Det er der. Så kan man komme ind på jurastudiet, og så læser man så de her 5-6 år. Nogle gange kan det tage lidt længere tid, hvis man også lige får børn ind imellem, eller vil have noget arbejde for at kunne klare sig lidt bedre. Ikke? Hvis man har arbejdet på en café hver weekend, så kan det knibe lidt med at komme op og læse bøgerne bagefter. Ikke? Så det kan godt trække ud for nogen, men de fleste bliver jo færdige på de her 5-6 år. Og så skal man så have en god karakter fra universitetet også, altså et godt eksamenspapir. Og så kommer man så til samtale over Justitsministeriet, og så er det dem, der bestemmer, om man kan ansættes. Når man så bliver ansat, og vi har altid nogle unge piger, der er mange piger, der bliver jurister i de her år, starter de som anklagerfuldmægtig. Og der er så et uddannelsesforløb yderligere på 3 år, hvor de skal igennem 8 forskellige moduler, kalder vi det, trin, hvor de skal lære forskellige ting. Og når så de har været igennem det, så skal de faktisk til eksamen igen. Og først når de har bestået den eksamen, kan de kalde sig offentlige anklager. Så det er en lang vej, det er det. Men det er til gengæld spændende. Det er det. Og de får også en nogenlunde god løn i forhold til så mange andre. Hvor mange år har du været ansat som anklager? Ja, det har jeg siden 1986, så det vil sige, om cirka 2 år, så er det 30 år. Jeg blev uddannet jurist i 1986, og så kom jeg helt op til Nordjylland, som det dengang hed politifuldmægtig. Og der var jeg oppe i 4 år og oplevede mange spændende ting, blandt andet om et lig, der blev gravet ned, gravet op igen og skåret i stykker og brændt i en brændeovn og støbt ind i en gulv i en garage. Og det er en sådan meget dramatisk og underlig ting, men når det nu er gået så mange år, så er det også, kan man godt tillade sig at sige, at det var en spændende sag. Jeg har også oplevet et flystyrt med 50 døde nordmænd. Det var ikke særlig rart at se dem ligge inde i et ligehus. Så det var en spændende tid, og så har jeg så senere været i Sønderjylland i sammenlagt vel 17 år, dels ved statsadvokaten og dels som vicepolitimester, dengang der var noget, der hed det er der ikke mere, og så har jeg været politimester i Tønder fra 2003 til 2007, og det var dengang, der var den berømte Tøndersag med de små piger, og så har jeg så været her i cirka 7 år. Så det bliver snart til 30 år. Er det flere forskellige personer, som kommer for retten og bliver fremstillet? Ja, det er der. Der kommer både fattige folk og rige folk. Der kommer folk, som er veluddannede og nogen, som er dårligt uddannede. Men de fleste af dem, vi ser, det er folk, som har haft en dårlig opvækst, ikke blevet opdraget rigtigt, måske ikke har fået kærlighed nok, og så bliver de lidt hårdere i filten. Så er der mange unge mennesker, som gerne vil have en masse ting, som de ikke har råd til, og de er ikke gået nok i skole og lært nok i skolen, så stjæler de i stedet for. Sådan er det typisk, men vi ser også meget fine folk, som har masser af penge, som ikke synes, de har penge nok, som så svindler. Og så ser vi også folk, som ikke er raske, men det har vi en særlig måde at håndtere. Hvordan er en almindelig procedure, og hvordan bliver den fremlagt? Det er sådan, at hvis en borger har begået noget ulovligt, så er det først politiet, der undersøger, hvad der er sket. Er der nogen, der har slået nogen, og hvordan, og hvor mange gange, og har man også sparket, og hvor skete det henne, og hvorfor skete det?
så skriver politiet en sag, og den får anklageren. Og anklageren går den så igennem for at vurdere, om borgeren har overtrådt loven, og om borgeren skal straffes. Hvis man mener, at borgeren skal straffes, så laver man det, der hedder et anklageskrift, og det sender man så til retten. Og så går man over i retten, og der kommer også en forsvar, og så kommer der den borger, som vi nu beskylder for noget, og så er der så en dommer, der lytter på, hvad anklageren kommer med af beviser for, at der er sket noget ulovligt. Og så er det dommeren, der i sidste ende bedømmer, hvordan, om der skal straffes, og hvor langt der skal straffes. Hvordan skiller man igennem en almindelig person og en udviklingshemmet, der bliver fremført og stillet foran en dommer? Det gør man på den måde, at hvis politiet bliver opmærksom på, og det gør man i reglen, at det er en udviklingshemmet, som har begået en lovovertrædelse, så kører sagen ligesom mod alle andre, men på den måde, at vi får undersøgt, hvad er det så for en udvikling, en udviklingshæmning, det drejer sig om. Altså, hvor langt er det psykiske handicap, og hvor meget kan man forstå, og har det noget med kriminaliteten at gøre? For det behøver det ikke at have. Man kan for eksempel godt være udviklingshæmmet, og så alligevel ikke lade være med at stjæle, når man går i Føtex. De to ting behøver ikke have noget med hinanden at gøre. Men hvis man for eksempel bor på en institution, og meget nemt kan blive ophidset, eller ikke kan styre sig, fordi man er udviklingshæmmet, og ikke forstår måske, hvad der foregår, så er det noget andet. Og der vil det være sådan, at anklagemyndigheden normalt ikke påstår fængselsstraf, men normalt påstår, at man skal fortsætte med det ophold og være det sted, hvor man er. Men hvis man for eksempel ikke kan lade være med at stjæle cykler, så får man en bøde, ligesom alle andre. Så man skal vurdere, om den overtrædelse, man har lavet, om den har nogen forbindelse med ens handicap eller ikke. Hvad er det, der gør, at man som person kan blive dømt og få en straksdom? Det er, hvis politiet for eksempel om natten fanger en indbrudstyv med sølvtøjet under armen på vej ud af huset, og indbrudstyven ikke kommer med alle mulige søforklaringer om, hvad han har lavet, men siger, det er i orden, jeg var inde for at stjæle. Så kan vi næste dag, det skal være inden 24 timer, gå over i retten, og så fremstille ham for dommeren, og så sige, at vi vil gerne have ham varetægtsfængslet, fordi han har nemlig stjålet mange gange, og hvis ikke han bliver varetægtsfængslet, så bliver han ved med at stjæle. Og så kan vi vurdere, om han skal have dom med det samme, og kan gå direkte til fængslet og afsone sin straf. Men det skal være en meget klar sag. Det må ikke være sådan noget, hvor der er tvivl. Så det er få sager, det sker i forhold til alle de mange tusind sager, vi har. Så siger jeg mange tak til dig, Jan, for det vi måske forstyrrer dig. Og, det gør ikke noget. Det er helt i orden.